Velkommen her til Kryds og Tværs, de lokale nyheder her på Frederiksberg. Den nye borgmester, ja, han starter jo selvfølgelig med brask og bram. Michael Windfeldt skal jo ligesom melde ud nogle ting, prøve at sætte kursen, og selvfølgelig er oppositionen, den borgerlige opposition, ikke specielt glade. Lige nu for eksempel, jamen, der handler det om den store anlagte parkeringskælder på parkeringspladsen bag ved Rådhuset. Den synes han måske ikke helt er okay, og det vil han måske gøre noget for at stoppe det eller ej. Og selvfølgelig er oppositionen fra Venstre Konservative jo oppe på barrikaderne lige i øjeblikket. Hvad det ender med, vi kunne godt bruge parkeringspladser her på Frederiksberg. Det tror jeg, vi alle sammen er enige om. Så lad os nu vente og se, hvad der sker der. Vi har her på Frederiksberg også rigtig travlt i vores daginstitutioner, så prøv at være flinke og rare over for de stakkels pædagoger og andet personale, der er i vores vuggestuer og i vores børnehaver. Det er helt op til en fjerdedel af personalet, der nogle gange er lagt i sygesengen med coronasmitte. Så det er udfordrende, skal vi ikke kalde det det. På Rådhuset har man faktisk lavet et lille korps med både administrativt personale på Rådhuset, men også folk fra jobcenteret, der siger, hallo, nu har vi altså brug for det, nu er der mulighed for at komme ud og hjælpe til her omkring. Så forhåbentlig, krydser fingre, kan vi få passet de små børn her på Frederiksberg. Det er jo ikke bare os, det er så at sige næsten i hele landet, man har det problem. Så forhåbentlig topper smitten og går i den gode ret. De gjorde det sidste år. Vi kan håbe, at det også her i løbet af februar og marts vil falde igen. Ben Fabricius Bjerre, vores skønne komponist og musiker, døde tilbage i juli 2020 i en alder af 95 år. Han er faktisk født og opvokset her på Frederiksberg, så Frederiksberg Kommune var allerede dengang ude med i noget, der hedder Dansk Adresseregister, for at få registreret Ben Fabricius Bjerre, fordi så er man ligesom klar til, når man fandt ud af et eller andet sted, så kunne man oprette en plads, der hedder Ben Fabricius Bjerres plads. Det var så ikke muligt, fordi Københavns Kommune, de synes jo bare også, at det var en mand, de gerne ville opkalde et eller andet efter, så de har simpelthen været hurtigere og fået registreret navnet hos Københavns Kommune. De har nu efter halvandet år givet sig og givet Frederiksberg lov til at opkalde en plads efter Ben Fabricius Bjerre. Han er faktisk født her på Frederiksberg på Mathildevej, tror jeg det er, og så flyttede de på Dalgas Boulevard og endte ude på i en villa ude på Gustav Johansens Vej, hvor at, han boede indtil han var 20 år. De flyttede så faktisk til Farum, og jeg mener også Charlottenlund og København har været ind over. Så der er mange kommuner, der på et eller andet tidspunkt selvfølgelig en populær figur som Ben Fabricius Bjerre. Han skal nok få flere pladser og veje. Ingen tvivl om det. Og vores kære gamle svømmehal, det er jo ikke noget, der ser ud til at blive løst sådan lige med det samme. Jeg tror roligt, vi kan vente til et stykke ind i 2023, før vi kan hoppe ned i bassinerne igen i den kære gamle svømmehal. Man har simpelthen opsagt kontrakten med Skovgruppen, og de har selvfølgelig Skovgruppen svaret igen. De mener ikke, det var deres skyld. De mener, det var kommunen og kommunens konsulenter, Covid Consults, der er skyld i, at det er gået så galt, som det er gået galt. Men nu er kontrakten altså opsagt fra kommunens side. Man har overgivet det til advokaterne, så nu skal de i et sikkert uskyndt slagsmål. Og så kan man så begynde at finde en ny entreprenør, der kan forhåbentlig snart kan gøre svømmehallen færdig. Vi har jo stadigvæk Flintholm tilbage. Den vil nok hurtigt blive overfyldt. Men Flintholm er, har jeg bemærket også, en hel del dyrere at benytte end sådan en kommunal svømmehal normalt er. Jeg har set på de sociale medier, at der er mange af jer, der så siger, jamen så tager vi til Gladsaxe, vi tager til Bagsvær, vi tager til Rødovre, vi tager til Vesterbro og sådan nogle steder. Så lad os håbe, de snart kommer for gang i vores kære gamle svømmehal igen. Vores hovedbibliotek er i gang med at blive renoveret. Dig, der benytter dig af det, har lagt mærke til det. Så flytter vi lidt rundt, og så flytter vi lidt her, og så lidt tilbage igen. Og så, men det er gået meget godt med at flytte lidt rundt på det. Så er det lige haft lukket nu her i 3 dage, for ligesom at få sat turbo på, åbenbart. Og nu her, hvor det så er åbnet op igen, så kan du altså ikke komme ind af hovedindgang. Der er du altså nødt til at gå ned i siden, over på Solbjergvej siden, nummer 23, og gå ind der. Og der er altså det problem, at der kan man altså ikke komme ind, hvis man er gangbesværet. Der er man altså nødt til
Det kan være, at du bestiller nogle materialer over nettet, jamen så kan du afhente det på Danesvej eller på biblioteket på Godthåbsvej. Men gudskelov tager det kun et par måneder. I løbet af marts måned, så skulle det hele være tilbage til de gode gamle dage og forhåbentlig flot og nyrenoveret. Bibliotekerne her på Frederiksberg, de har fået 225.000 kroner fra noget, der hedder Bogglad-puljen fra Kulturministeriet. Det vil sige, at der skal bringes hundredvis af bøger ud til alle daginstitutionerne her på Frederiksberg. Biblioteket sammensætter simpelthen fire forskellige bogsamlere, så det passer til de her forskellige grupper, vuggestuer, børnehave, familiegrupper, skovbørnehaver osv., sådan så det bliver udvalgt sammen med også det pædagogiske personale, og også børnene, som ind, sådan så man får bøger, som kan bruges rundt omkring i institutionerne. Det har jo kolossal betydning for at styrke børnenes sproglige udvikling. Og jeg tror faktisk allerede, det er i april måned, de forventer at have købt noget med, jeg kan ikke engang huske, hvor mange det er bøger, det er, de skal købe ind, men det er flere hundrede bøger, der skal købes ind, for det er jo næsten 6.000 børn, der skal have glæde af den. Men de skal være klar her til april måned i år. Bartoff Station er et meget søgt sted her på Frederiksberg med stand-up-komedier, der er popquizzer, der er masser af koncerter. Men de har det hårdt rent økonomisk, og de er selvfølgelig ekstra ramt her under coronanedlukningen. Der er en musiker, han hedder Thomas Thor, der sammen med fire andre har slået sig sammen i en interesseforening til at lave noget støtte for, at Bartoff Station simpelthen kan fortsætte med at eksistere. Og der vil man den 13. februar kl. 17, der vil man sørge for at få en samlet en masse mennesker. Du kan komme før, og du kan også komme efter. Der vil være koncert efter, der vil være alt mulige jam sessions før dernede den 13. februar på Bartoff Station. Og du er meget velkommen også til at kontakte Thomas Thor og nogle af de andre, både på den dag og tidligere, for at hvis du vil være med i den her forening, så kan hjælpe med til at skaffe noget bedre økonomisk grundlag, så Bartoff Station kan få lov at fortsætte som det her unikke spille- og mødested, som det jo er. Vores museer her på Frederiksberg er åbnet op igen, så gå nu ud og nyd den. Der er på Møstningshus, er der lige en ny udstilling, der er åbnet, der hedder Skumfødt. Det er noget med fødsler og så videre, som bliver udstillet deroppe med installationer og alt muligt andet. Og så skal du også være opmærksom på, at Møstningshus oppe ved Andebakken faktisk er blevet renoveret, og at udstillingerne, som før var nede i stueetagen, nu er rykket op på første sal. Og den er allerede i gang og varer frem til marts måned. Og Bakkehusmuseet har jo faktisk også en udstilling, der hedder De Overvintrende, som ligesom er noget med naturen, hvor man både har indendørs, men også udendørs i Bakkehusets museer, er der en kunstner, der ligesom har prøvet at vise, hvordan at naturen den overvintrer her i vores kolde klima. Og den er også åbent indtil et stykke ind i marts måned. Jolly Velsmerts. Det lyder som lidt noget, der er lidt selvmodsigende, og det skulle være sjovt, og det skulle være noget med verdenssmerter at gøre osv. Men det er faktisk vores allesammens riddersalen her i Allégade, der nu åbner op igen her i februar måned og kører en ny cabaret-forestilling. Festlig, folkeligt, musikalsk, fornøjeligt cabaret-forestilling, der hedder Jolly Velsmerts. Der er, som navnet også siger, jamen så er det fortrinsvis på dansk, men der kommer altså også engelske og tyske brokker ind over os. Og når du går ind og bestiller billetter til den her cabaret i riddersalen, så vil du også opleve, at du kan bestille på nogle dage. Der er fx 7 dage, hvor der er oplæsninger af forfattere. Der vil også være nogle dage, hvor der vil være koncerter efter forestillingen. Så gå bare ind på riddersalen.dk og tjek ud på Jolly Weltschmerz. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang. Tak fordi du kiggede med.